Yes, jeg kom til at stoppe min video for anden gang nu. God fredag, god weekend. Jeg stod der og forklarede alt muligt. Det er fordi, jeg skal trykke på alle mulige åndssvage knapper. Hver gang jeg skal dreje det åndssvage kamera her. Jeg prøver at forklare, at mit ravioli der, det gemmer jeg til osterpølse. Jeg var i Lidl i går og sælge flasker og købt ost. Den holder så helt til april måned, den her. Så ej, før tiden der puttede jeg to skiver ost og to pølser ned i ravioli. Og nu skærer vi også ned på det. Så det bare tager en skive ost og en pølse ned i det. Jeg har en pakke med 10 frosne pølser. Så jeg skal også spise noget af det der. Men først skal jeg spise de to ting her. Og så skal vi lige have spist en gang af noget af det, der lot i løgene ligger her flere måneder. Vi skal lige spise to gange. Vi skal lige spise de løg her. Over 2-3 gange med nogle gulerødder i. Og så skal jeg til at spise en mere af det her. Noget ost og pøls. En skive ost. Jeg har nemlig en anden pakke ost her. Der er lige 4 skiver ost i. Hvornår det kan holde sig til, det ved jeg ikke, for ost fryser jeg jo ikke ned, jo. Det er det problem, jeg vil få, at når jeg spiser så lidt pålæg, at det tager mig nærmest flere uger at spise en pakke pølser eller sådan noget, så derfor er noget af mit pålæg bliver altså bare for gammelt. Ja, den holder så lige ned i træet. Så jeg skal også spise det ost her. Line et eller andet der. Men det jeg så tænkt mig skulle være til det skulle være til det der ravioli halløj. Så og det kan vi også godt gøre der. Så man skal lige spise det andet her. Man skal lige spise den der bakke æg og sådan noget. Den her bakke æg. Og det der halløj her, den ost skal lige spise det først. Vi kan også godt tage, når jeg er i gang med, lige tage et glas saftevand. Jeg har lavet sådan en madplan, men vi skal kun spise vand hver anden dag. Altså i morgen spiser jeg ris med æg, og mandag ris med æg. Onsdag åbner den der pose med ost, så bliver ris og ost. Og fredag, ris og ost. Så vil jeg godt, springe, så jeg laver kun varm mad hver tredje dag. Og så laver jeg kun, og så udvider det anden dag, det er alt for meget mad. Altså, jeg skulle gerne tabe mig rigtig meget, jo. Vi kan lige så godt gøre det nu, for det er fint nok. Jeg kan sagtens klare mig med en almindelig portion varm mad hver tredje dag. Og så sådan noget lidt brød til dagligt. Det dør jeg nok ikke af nu. Så jeg bliver nok lidt sulten. Der er også mening af, det er også meningen, at jeg skal tabe mig. Så altså, jeg var oppe på 133, faktisk for at tabe 15 kilo. Jamen, så skal jeg bare ned på 118, jo. Ja, så sådan lidt under 121 kilo nu. Så at komme ned under 120 kilo er jo ikke urealistisk nu. Så der er der et stykke vej, end jeg stod, dengang jeg vejede 132 til. Nej, nu skal vi ned under 120, så er der altså langt dernede. Men der er jo lykke, det er jo ikke lykkes endnu, men snart måske. Om 14 dage. Men selvfølgelig kunne også kunne veje mig igen på fredag. Og hvis jeg nu tabte mig 900 gram, jamen så er jeg under 120. Men jeg har mest lyst til at vente 14 dage nu. Jeg har lyst til at vente 14 dage, fordi så må jeg være så under 120. Men jeg kan selvfølgelig også gøre det på fredag, det for at motivere mig. At veje mig på fredag igen.
Så har jeg fået min førtidspension, og jeg har betalt min regning her. Jeg får min penge mandag morgen her. Tirsdag betaler det, og plus jeg køber Lego og sådan noget. Og så hvis jeg kunne veje mig igen fredag, jeg bare lige kunne tabe mig et par 100 gram, jo. Altså hvis jeg var på 120,2 kilo eller sådan noget på fredag, jamen så er jeg jo endnu tættere på 120 kilo. Så det skulle måske også gøre det, men nu synes jeg lige, at jeg vil uploade det her.